starter lige, eller ikke stemmeøvelse, lidt opvarmning. Starter lige med at rulle vores skuldre tilbage og lidt frem. Og så sætter vi lidt lyd på sådan en. Præcis. Man kan også godt lave en indianer, der siger. I min højre arm, der har jeg et p, ikke et p, men et p. Så når den svinger, så svinger jeres højre arm med, og så siger I p. Mm. Og jeg svinger den gerne 4 gange, så I når lige at være med på, hvad det er, I skal. Sådan siger jeg p, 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 p. Præcis. Herover i min venstre arm, der ligger der et t, ikke et t, men et t, som siger t, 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 t. Præcis. Her i mit højre ben, der ligger der et sh, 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 sh. Og her i mit venstre ben, der ligger der et rrr, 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 rrr. Så vi har p, og vi har t, og vi har sh, og vi har rrr. Præcis. Så I følger med, og vi gør det rytmisk, så vi følges ad. 1, 2, 3. Så endnu en gang får vi godt gang i kroppen, vi får godt gang i vores mundværk og i vores støtte, og vi hygger os og griner imens. Og det kan man altså gøre, uanset om det er dansk eller tysk, for lyden er jo det samme, kan man sige. Jeg står i min have, ser over den grønne hæk. Jeg hører dig gabe, så er du ej væk. Nu skynd dig, fyr flamme, kom her og dans med mig. Så listige sange, den skænker jeg dig. Spring på højre ben, spring på venstre ben. Mine fødder står fast. Dig som vælger mig rundt, gør det ikke krumt. Hænderne giver til plads. Synge uden grænser. Vi siger goddag og hej med dig. Vi siger goddag og hej med dig. Vi siger goddag og går ned og går ned og går ned. Vi siger goddag og hej med dig. Vi siger goddag og hej med dig. Vi siger goddag og hej med dig. Vi siger goddag og går ned, og går ned, og går ned. Vi siger goddag og hej med dig. Vi siger goddag og hej med dig. Vi siger goddag og hej med dig. Vi siger goddag og går ned, og går ned, og går ned. Vi siger goddag. Ich sag hallo, schön euch zu sehen. Ich sag hallo, schön euch zu sehen. Ich sag hallo und geh runter und runter und runter. Sag hallo, schön euch zu sehen. Ja, en lille goddagssang eller opstartssang, som man i øvrigt også kan bruge, når man går, så synger man bare. Vi siger farvel og tak for nu. Vi siger farvel, og så er man færdig igen. Så man ligesom rammer en sangsamling eller en musiktime ind i det samme, kan man sige, med to forskellige funktioner. Det vi gør, det er, at vi får lige gang i vores krop, vi får gang i vores stemme, vi synger både højt og vi synger lavt, vi synger kraftigt, vi synger svagt, vi synger hurtigt, vi synger langsomt, vi får klappet alle sammen på to klap. Det var I rigtig gode til, helt uden at jeg skulle sige noget.
Så der ligger en masse krop og opvarmning og glæde og sang i sådan en lille en, som så også kan, som sagt, binde sløjfen til slutningen af timen. I en skov en hytte lå, nissen gennem ruden så, haren kom på lette tog, bankede derpå. Og den er også god til de lidt mindre, kan man sige, og de kender den sikkert. Og det gode er, at det er de samme fakter på dansk og på tysk, og men det ikke er helt samme besætning. Men lad os prøve at synge den en gang. In dem Walde steht ein Haus, schaut ein Reh zum Fenster raus. Kommt ein Hase angerannt, klopfet an die Wand. Hilfe, Hilfe, große Not, sonst schießt mich der Jäger tot. Liebes Häslein, komm herein, wir wollen Freunde sein. Samme historie, kan man sige. Man kan altid hænge på med fakterne. Vi prøver at synge den en gang på tysk. In dem Walde steht ein Haus, schaut ein Reh zum Fenster raus, kommt ein Häschen angerannt, klopft an die Wand. Hilfe, Hilfe, große Not, sonst schießt mich der Jäger tot. Liebes Häschen, komm herein, wir wollen Freunde sein. Hurtigt et lille tostemmigt arrangement. Nogle gange kan man sige, de ligger lidt tæt, de der to stemmer, men på bekostning af, at man faktisk kan sætte, og igen, altså man kan sagtens også gøre det med børnehavebørn. Så gå hjem og bare prøv det. Og over en længere periode, bare bruge det som indianertegn, eller hvad man nu kan sælge det som, og så øve det andet ved siden af, og en eller anden gang efter jul, så prøver jeg at sætte det sammen, og så, wow, det virkede faktisk. Særligt måske, når man er to i en gruppe, at den ene styrer det ene, og den anden styrer fakterne. Og det var den samme overstemme, som også gik til Se min kjole, eksempelvis fra sidste gang. Det er en sang, men jeg har faktisk brugt den sådan lidt som sådan en slags brain break, eller sådan en lille pause i mellem andre aktiviteter. Igen, lidt aller jeg kan lide at gå, så at man lige kommer op og får rørt sig en lille bitte smule. Så man egentlig bare går i vrimmel på forskellige måder, og så finder man tilbage igen. Også det her med formhøring, at man hører, der er et stykke, hvor man må ud og bevæge sig, og man kan høre på musikken, hvornår man finder tilbage til sin plads. Det er også en super god øvelse. Vald på den fyse myggen, blatter weiche vægge. Vald på den fyse, wollen was ausprobieren. Vald på den fyse, lieben, wenn ich sie bewege. Vald på den fyse, wollen. Wenn wir dann gesungen haben, gehen im Wald spazieren, dann kommt ein Mittelstück, das heißt, wird der Weg zu lang, kommt der Trampelgang. Kommt der leise
trampe ud at vade. Skovfødder, de går tur ud i det blå. Bliver turen lang, går vi hoppegang. Skovfødder elsker vejen blød af faldende blade. Skovfødder, de vil gerne ud at gå. Skovfødder, de vil ud at trampe, ud at bade. Skovfødder, de går tur ud i det blå. Bliver turen. Trampe ud at vade. Skovfødder, de går tur ud i det blå. Ja, det er sådan en lille bevægelses AB formhøringssang, som man super godt kan bruge, når man er ude og gå tur. Og vi går to og to. Man kan næsten ikke andet end at blive glad og få en god gåtur ud af sådan en. Der er jo mange måder at arbejde med sang og musik på, og en af de rigtig gode måder at arbejde med sang og musik på, det er faktisk ganske uden sang, men ved hjælp af rim og ramser. Så det vi skal nu, det er, at vi har en lille pulsøvelse, som bliver underbygget af en ramse. Så holder vi en fælles puls, der siger 1, 2, 3, 4. Støder man på den udfordring, og den her kan man sagtens lave med sine børnehavebørn, støder man på den udfordring, at de kommer til at gå alt for hurtigt, så ligger der typisk to ting i det. Og det ene er, at børns puls er højere end vi voksnes puls, så de har automatisk et lidt højere grundtempo. Så de vil rigtig gerne derop og gå. Og en måde, hvorpå man ligesom kan bremse dem en lille smule ned, det er at lægge det, der hedder underdelinger i. Så når man for eksempel tæller til 4, så tæller man ikke bare 1, 2, 3, 4, men man siger 1, 2 og 3 og 4, 1 og 2, og så ryger tempoet automatisk lidt ned, fordi der er noget mere, vi lige skal nå, før vi når videre til det næste tal. Der siger 1 og 2 og 3 og 4. Jeg kan lide at gå, jeg kan lide at gå, for jeg har store støvler på. Jeg kan lide at gå, jeg kan lide at gå, for jeg har store støvler på. Jeg kan lide at gå, jeg kan lide at gå, for jeg har store støvler på. Jeg kan lide at gå, jeg kan lide at gå, lige til jeg går i stå. Den kommer to gange med en hale på. Det siger vi sammen nu. Jeg kan lide at gå, jeg kan lide at gå, for jeg har store støvler på. Jeg kan lide at gå, jeg kan lide at gå, lige til jeg går i stå. Så er der en, der siger, at jeg har fået mine prinsesse højhælede sko på. Så vi siger, jeg kan lide at gå, jeg kan lide at gå, for jeg har prinsesseskoene på. Jeg kan lide at gå, jeg kan lide at gå, lige til jeg går i stå. Og så er der dem, der lige har været ude at fiske. Og de har fået deres store gummistøvler på, og de siger, jeg kan lide at gå, jeg kan lide at gå, for jeg har gummistøvler på. Jeg kan lide at gå, jeg kan lide at gå, lige til jeg går i stå. Præcis. Nu har vi en hulsmasse gange sagt de samme ord om og om igen. Og vi har varieret i tempo, vi har varieret i tonehøjde, man kan variere i i dynamik, at man har nogle stille eller nogle larmende støvler på. Man kan variere alt muligt, samtidig med, at man mega mange gange får sagt noget rytmisk i en grundpuls, hvor vi følges ad. Make to me to me papa, make to me to me pa. Make to me to me papa, make to me to me pa. Vi har make to me papa, så har vi tutue, tutue, papa. Og den sidste del, der siger ienne, ienne, i. Og hver af de her tre dele er delt i to. Så det er små bidder, trods alt, der skal læres. 1, 2, 3. Marketo, me, to, me, papa. Marketo, me, to, me, pa. Marketo, me, to, me, papa. Marketo, me, to, me, pa. Tutue, tutue, papa. Tutue.
vi lige sat noget bevægelse på, som sådan indikerer en eller anden form for kano eller sådan noget. Den næste ligger herop, og den tredje lige nu er at gå, men det kan være hvad som helst, I sætter på. En gruppe her, der bare synger Ienne, Ienne med verdens største energi. Så hvis man oven i købet kunne smile lidt, så lyder det bare endnu bedre. Ienne, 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 Ia. Maketu me to me papa, maketu me to me pa. Maketu me to me papa, maketu me to me pa. Tutue, tutue papa, tutue, tutue pa. Tutue, tutue papa, tutue, tutue pa. Ienne, Ienne. Sådan. Det var lidt en af dem, som Antonia lige havde, hvor man på den måde kan lave en kanon, ved at man lader den ene figur køre, og så synger det andet henover. Normalt så er en kanon jo egentlig, at man synger hele sangen, altså man synger det samme, men bare forskudt for hinanden. Det lyder mega godt, og man kan dele den op i tre. Hvis man nu er super avanceret, så kan man dele den op i seks, selvom man jo så følges ad delvis, kan man sige. 1, 2, 3, 4. 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, og holdt. Præcis. Man kan også gøre det på en anden måde, hvor man kan sætte nogle fodtrin på, der siger frem, stå, tilbage, stå, stå. Prøv at sige det en gang. Vi har hele tiden venstre fod på sin plads, kan man sige. Den skal bare løftes. Så er det højre, der går frem og tilbage. For nu i hvert fald. Så den siger frem, stå, tilbage, stå, stå. Præcis. Så tager vi venstre ben og siger frem, stå, tilbage, stå, stå. Højre, stå, tilbage, stå, stå. Venstre, stå, tilbage, stå, stå. 1, 2, 3, 4, 5. 3, 4, 5. 1, 2, 4, 5. Højt på en gren, en grave, sing, salabim, bam, ba, saladu, saladim. Højt på en gren, en krave sad, og så kom en hæslig jæger. Sim, salabim, bam, ba, saladu, saladim. Så kom en hæslig jæger, snam, og så han skød den stakkels krave. Sim, salabim, bam, ba, saladu, saladim. Han skød den stakkels krave ned. Så vi er på tysk. Vi sætter vores klap i gang. Synes man, at det er mega meget? Både med klap og tramp og sang, så sorterer fra. Vi fokuserer primært på sprog og sang. Ikke også? 1, 2, 3, 4, 5. Auf einem Baumann Kuckuck, sing, salabim, bam, ba, saladu, saladim. Auf einem Baumann Kuckuck, saß. Da kam ein Junge. Er schoss den armen Kuckuck tot. Nun als ein Jahr vergangen, simsalabim, bam, basaladu, saladim. Nun als ein Jahr vergangen war. Man kan sagtens sætte nogle huskefakter på, i stedet for særligt måske med nogle af de mindre børn, så man laver huskefakter til teksten, i stedet for alt det, vi har lavet her. Så højt på en gren, en krave, simsalabim, bam, ba, saladu, saladim. Højt på en gren, en krave sad, så kom den hæslige jæger. Eller hvad man nu kan finde på, et eller andet, som jo også får kroppen med, kan man sige, og som hjælper med at huske og fortælle historien. Efter år kunne snart vi få, men når vi har danset lidt, kan det være lige fedt. Efterår. Så den består af de her tre dele. Prøv at sige med en gang. Efterår kunne snart vi få, men når vi har danset lidt, kan det være lige fedt. Efterår. Præcis. Nu sætter vi lige et par små dansetrin på. Først til højre.
og siger 2, 1, 2. Efterår kulde snart vi får, men når vi har danset lidt, kan det være lige fedt. Efterår stå. Og på det fjerde trin, der står vi på pladsen igen. Så vi har ikke sådan en hel masse små skridt, men siger efterår stå. Det prøver vi lige igen. 1, 2, 1, 2. Efterår kulde snart vi får, men når vi har danset lidt, kan det være lige fedt. Efterår vintervejr, vi får kolde tær, men når vi har danset lidt, kan det være lige fedt. Vintervejr stå. Sådan. Som sagt, så er der til alle fire årstider. Man kan også lave til påske, eller til fastelavn, eller til juletid, eller hvad man nu synes. Det er en meget, meget enkel form. Og det her med, at vi sætter dansetrin eller bevægelse på det, vi synger. Er der nogen, der har et bud på, hvad det gør godt for? Andet end, at det måske er sjovt og ser godt ud. Men hvad gør det faktisk? Jeg tror, man husker bedre. Ja, præcis. Det er i hvert fald med til at huske formen. Hvor vi har tekst huskefaktor eksempelvis med min hat, der ligesom er med til at understrege teksten. Så har vi dansetrin, der er med til at understrege formen. Så vi siger da, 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 samme tone. Så sker der noget nyt, og vi går en anden vej og går tilbage der igen og lander her. Stå. 1, 2, 1, 2. Efterår. Ja, når man gør det med en stor gruppe børn, det har faktisk en virkelig god effekt, og man kan gøre det i to ringe og så videre, og vi synger faktisk kun over tre toner, så det er en meget, meget nem melodi. Og det var ræven og rotten og grisen, der gik sig en tur ud på isen. Og det var ræven og rotten og grisen, der gik sig en tur ud på isen. Så kom der frem en gammel mand med stav i sin hånd og jagede dem på land. Så kom der frem en gammel mand med stav i sin hånd og jagede dem på land. Ræven, rotten, ræven, rotten, ræven. Kør videre med den. Ræven, rotten. Så lærer vi lige en anden en, der siger ræven og rotten, de gik sig en tur. Ræven og rotten, de gik sig en tur. Ræven og rotten, de gik sig en tur. Gik sig en tur. På isen, på isen, de gik sig en tur. Ud på isen, på isen. Hvor vi lige har haft ræven og rotten og grisen, så har vi nu eine Möwe, der løve, die Meise. Eine Möwe, der løve, die Meise.
tager vi lige en gang med akkompagnement. Som i udgangspunktet værk findes på dansk eller på tysk, men er en norsk folkemelodi. Så lige for at blive lidt internationalt, så er det dens ophav. Men den er lækker, fordi man får sådan lyst til at synge med. Og det er så små og enkle virkemidler, som får det til at fungere. Tåen sidder fast på foden. Foden sidder fast på benet, benet sidder fast på haften, og sådan sidder det hele fast. Bum, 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 de knogler, de knogler, de skøre knogler, de knogler, de knogler, de skøre knogler, de knogler, de knogler, de skøre knogler, og sådan sidder det hele fast. Præcis, vi har også en anden fod. Der sidder god hjælp med os en tog. Så vi siger, der große til sit fest an dem Fuß. Der Fuß, ja, der sit fest an dem Bein. Das Bein, ja, das sit fest an der Hüfte. Und alles sitzt gut fest. Bum, bum, bum. Die Knochen, die Knochen. Verrückte Knochen, die Knochen, die Knochen. Verrückte Knochen, die Knochen, die Knochen. Verrückte Knochen, alles sitzt gut fest. Und wir haben auch einen Finger. Den sidder fast på hånden. Og hånden sidder fast på skulderen og så videre. Lad os prøve. Fingeren sidder fast på hånden. Hånden sidder fast på armen. Armen sidder fast på skulderen. Og sådan sidder det hele fast. Bum, bum, bum. De knogler, de knogler. De skøre knogler, de knogler, de knogler. De skøre knogler, de knogler, de knogler. De skøre knogler, sådan sidder det hele fast. Og så har vi også en tysk finger herover. Der Finger, der sitzt fast an der Hand. Die Hand, ja, die sitzt fest an dem Arm. Der Arm, ja, der sitzt fest an der Schulter. Und alles sitzt gut fest. Bum, bum, bum. Die Knochen, die Knochen. Verrückte Knochen, die Knochen, die Knochen. Verrückte Knochen, die Knochen, die Knochen. Verrückte Knochen, alles sitzt so fest. Den kan spille en masse forskellige lyde, og så kan man lege med børnene det her med, at når det regner på trummen, man kan lade dem høre, hvad lyder det som. Og så kan man lade dem gå på tær, lige så snart de hører regnen, og de bevæger sig med. Og når så trummen, den blæser vinden, så sliber man med fødderne langs gulvet, og så ændrer det sig igen, og fødderne skal bevæge sig efter det. Og vinden igen, og når der kommer et lyn, så tager vi et hop. Eller når tornen, så tramper man eller løber på stedet.
Så vi har de her fire elementer, som man leger med børnene. Det kan være, at det kun er det, man gør den første gang. Eller man skelner mellem to igen. Og man behøver ikke at være trommemester eller noget. Men vi har regnen, vi har blæsten, vi har et lyn, og vi har torden. Og det er så det, børnene ligesom lærer at bevæge sig til. Es regnet, es regnet, es regnet gar so sehr. Der Wind bewegt die Bäume hin und her. Es blitzt und es donnert, es blitzt und es donnert. Ich schau und seh den Regenbogen. Es blitzt und es donnert, es blitzt und es donnert. Ich schau und seh den Regenbogen. Så vi både har huskefakter, som underbygger teksten, og vi har lidt lyd på først i form af krop, og så kan man tage den over på trommer, så den siger. Es regnet, es regnet, es regnet gar so sehr. Der Wind bewegt die Bäume hin und her. Es blitzt und es blitzt und ich schau und seh den Regenbogen. Es blitzt. Ich schau und seh den Regenbogen. Det, der gør den her så fin, det er, at den kører i mol. Det vil sige, i modsætning til så meget andet, som er det glade dur, så har vi en her, som i sig selv egentlig er en smuk melodi, og som akkompagneres så smukt i mol. Anden karakter, kan man sige, end meget af det andet. Og man kan også overveje, om man synes, det passer til, men nogle gange så kører man jo et trommetema, hvor man ligesom bruger nogle af de her forskellige lyde og måder at spille på. Det er i hvert fald oplagt at bruge den til det. Men den er også smuk som en lyttesang bare, eller en bare en syngesang. Dum du bi dum du bi dum du bi du bi dum bi dum du bi dum. Dum-bi-dum, dum-bi-dum-bi-dum. Dum, dum, dum. Dum-bi-dum-bi-dum-bi-dum-bi-dum-bi-dum. Ja, den sidste, den driller lidt. Dum-bi-dum-bi-dum-bi-dum-bi-dum-bi-dum-bi-dum. Og så er vi i gang igen. Lis kigger allerede mod venstre. Ha, vi prøver. Den siger. Selvom det er lige sådan en lalalala, hvad lige vi skal, så bliver det på en eller anden måde nemmere lige at huske, hvad det er, vi synger derop, fordi vi både følger og vi udfylder det hul, der er. Så vi siger du bi du bi du bi du bi du bi du bi du. Hold lige kig en gang. Vi siger du bi du bi du bi du bi du bi du.
dum, så vi går først ned i tonerne, når vi når herned. Prøv en gang til sammen med mig. Er vi klar? 2, 3, og... Dum, dubi, dum, dubi, dum, dubi, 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 dum, dubi, dum, dubi, dum, dubi, dubi, dum, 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 dubi, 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 dum, dubi, dum, dubi, dum, dubi, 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 dum, dubi, dum, dubi, dum, dubi, dubi, dum, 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 dubi, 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 dum. Den kan man synge i kanon. Bare lige for at øve os en gang til, så kunne I jo prøve at synge sammen. Og så synger jeg lige min egen version heroppe, og så kan I bare lige høre, hvor fint det egentlig lyder, når den kommer i kanon. Er I med på det? 1, 2, 1, 2, 3. Dum, dubi, dum, dubi, dum, dubi, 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 dum, dubi, dum, dubi, dum, dubi, dubi, dum. Dum, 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 kan synge den i flere stemmer, ikke også? Men igen, der er jo ingen, der er ingen, der siger, at det er succeskriteriet, at vi skal det hele. Den kan jo sagtens også bære med kun sang som en lille lækker ting, vi går og fløjter gennem byen, fordi vi synes, det er hyggeligt sang, eller fordi vi allerede har sunget alle de andre sange, hvor vi har lavet nogle dansetrin, der minder, så ryster vi lige dem ud af ærmet og danser til. Body percussion kender vi, det kan også være, det bare kun igen er den. Det kan være nok for mange, ikke også? Og igen, I skal sortere med aldersgruppen og størrelsen af jeres børnehold. Og kan det slet ikke lade sig gøre, jamen så duer en dum, dubi, dum, dubi, dum, hvor vi bare smiler til hinanden og hygger os over en lækker melodi, mindst lige så godt som alt det andet. Men her er der i hvert fald nogle idéer til, hvis det bare kører derudad, hvad kan vi så mere gøre?